Meister og alle ugens udlevering. Skal vi starte hårdt ud med, hvem har den mest fæsende frisyr? Der kunne være en. To. Brødrene. Ja, det er rigtigt. Det ligner en anden. Holst og Olsen. Holst og Olsen. Holst og Olsen. Stensikkert. Hvem tror han er Ronaldo? Drost. Drost. Ja, det er... det er ret vildt. Hvis ikke I kan sige jer selv, hvem er så den klogeste holdkammerat? Hvis du siger mig, så siger jeg dig. vi har jo to, der læser medicin, ikke? Åh, det er rigtigt, ja. Så Carstensen og Anton må næsten være. Hvem er Kasper og Frank på klokken? Altså, den der lidt akavet type. Du kan godt være Kalle, ikke? Sådan koger lidt og siger lidt mærkelige ting. Sjoren også. Kæft, han også en koger. Ja, men Sjoren er mere sådan Kasper, ikke du ved? Fingeren op præcis. I... men de hænger ikke rigtig sammen, vel? Men det er sådan mest nok typerne, som sådan er Kasper og Frank. Hvem er mest fotogen? Nu er mig selv. Måske Ravn forslag? Nej, det er dårligt sagt. Ravn er lidt og grim. hvem er sådan som Heidelbach? Ja, Heidelbach. Og det der Frederik. Frederik. Heidelbach på hans profilbillede. Ja. Altså det der, hvor han ligger med... Med Pringles. Ja. Ja. Der er det der, I skal køre det der billede ind. Ja, ja. Lige zoom det ind over. Hvor han ligger med Pringles i bare overkrop. Så er Heidelbach. Hvem brokker sig mest? Og man må ikke sige sig selv. Ja, det burde du gerne. Hvis han ikke siger sig selv, så siger jeg Olle. Ja, så siger jeg Heister. Hvem er så en dårligste taber? Ja, det er jeg. Ja, det er der nok ikke nogen tvivl om. Hvem på holdet vil I helst ikke have med på Nødeø? Ikke? Ja. Ikke er med? Ikke med. Jeg kan ikke gøre Ole med. Ja, jeg tror også, jeg vil... Jeg vil smide O'et til hejerne. Men ellers en som, også med Nicolas, ikke? Han vil begynde at spise en. Altså, han vil ikke overleve længe. Hvad med sådan en som Sjoven? Vil han være god af med? Nej. Han vil rende rundt i solen, og så vil han få... Han vil være sjov de første 3 dage, og så... Han kan ikke sidde stille, jo. Han vil dø af... Nej, ikke Sjoven. Aldrig Sjoven. Hvem har det bedste øgenavn på ham? Pukki, måske? Eller Gavinho. Ja, Gavinho. Bjørn. Bjørn. Ja, du må vente med Pukki, altså Olsen, eller Bjørn og Gavinho, vil jeg sige. Eller Akon Sygyr. En god olde, mand. Jo, eller Holst Spyd. Ja, Spyd. Det kunne også. Ja, det er også en mulighed. Men man har sådan den mærkeligste vane. Altså, Ravn tager konsekvent underhylden af som den første. Det vil sige, trøjer og sokker og alt andet er på, men røven er hurtigt fremme. Det er også noget, han tager tøj på. Ja, det er også noget, han tager tøj på. Det er hele tiden, at underhylden er sidst på. Det er sådan lidt på den grove side, ikke? Og så er der sådan en som Bjørn, som bare stjæler alle ting. Altså, han stjæler folk sokker og kakao og alt, går han bare og tager sko. Han føler sig hjemme i området. Han er også fra Næstved, ikke? Han er fra Næstved. De er lidt specielle. Så det må nok være de to, ikke? Det er godt. Tak.